Ej, Kitte, hvad er det lækkert, mand! Kom, nej! Øj, det er godt. Det er det vigtigt. Nej. Det er ikke rigtig kommet nu på aktion! Kom, så er det selv! Kom væk, Michael, mand! Der på det! Der på det! Slå den! Slå den! Ja. Nøj! Hvor ser det godt ud! Ja, det er godt. Du er alene, Kitte, alene. Rolig! Han skyder dig. Ej, det er lækkert, Fabrin. Du drejer den ind mod målmanden. Ja. Så kig op! Svansen er modsat! Ja, tak! Stå helt fri ude på sidelinjen! Det er godt råbt, Hedvang. Lækkert forsvarsspil. 3 mod 2! Naturen! Kom! Så skal den lige prikkes fra. Nej, skyd ordentligt. Ja, det er vi ved. Nej! Det er lækkert. Øj! Kom over! Nej, ikke en eneste. Nej. Det ser løst. Det er kort i år, men det Hvad blev det for et kort? Hvad fik du? Jeg tror, jeg fik noget. Cool. Fik noget med. Fucking godt. Kom nu, vi fortsætter lige de sidste par minutter. Det ser fandme godt ud. Der er et kort der. Der er et kort på vej. Nej, for brok, mand. Er det dobbelttakt? Ja, det er der. Det er Lars, der får nu. Ja, det er Lars, der får for brok. Nej, jeg tror, han får en anden. Eller bare i morgen. Nej, sådan det. Jeg skal lige have pointeret, at det er altså formanden, der stemmer. Så skal vi have en midtbane med hjem, Fabrin. Nej. Der er sgu bolden også. Kom ind om! Det er i orden, Tæt. Det er i orden. Lad mig brokke dig. Vend om! Det er lækkert, Fabrin.